navn er Janne Christiansen. Jeg blev født i 1997. Og ja, det gik meget godt inde på Odense. Inde i Odense Hospital. Og så var det selvfølgelig, kom jeg til dagligpleje. Og efter det, så var det børnehave. Mine interesser er at game. Det gjorde jeg siden jeg var 7-8 år. Og slet hertil, men så går det lidt længere ned ad bakke med gaming. Så være mere social. Men så også trommer. Det har jeg gjort et år nu, og det er fucking fedt. Jeg spiller et band her nu i Grænsesminde. Og så også rejse. Det kan jeg virkelig også godt. Der har vi været rigtig mange gange. Vi har været rigtig mange gange ude at rejse, og det har været mega fedt. Alle de steder USA, Thailand og sådan noget. Ikke? Så ja. Jeg har gået Ejbyskolen i 8 år i Odense. Det var meget hyggeligt i specialklasse. Det er fordi, jeg har meget problemer med at koncentrere mig og at lære lidt også. Men, og så efter de 8 år, der kom jeg over på Rigsindskolen. Var det et år, altså tog 9. klasse. Og det var også rigtig fedt. Det var fedt at møde nye mennesker der. Det var også der, jeg fik min kæreste derovre første. Så, og så også, men nu, så det er forbi, og nu er det Rensårsminde. Og det er jeg rigtig glad for, at jeg valgte, fordi at jeg har let efter en skole, hvor man det hele bare fungerer på computer. Det er kun det handler om. Altså ikke det er kun det handler om, men der er ikke noget, der hedder papir og sådan noget. Så det kan jeg virkelig godt lide, koncept. Og fordi jeg har hørt, det skulle være rigtig god efterskole. Det har jeg fået anbefalet. Og altså det har været, som det har været indtil videre. Det har været rigtig fedt. Det har været bedre, end jeg forventede. Simpelthen socialmæssigt og altså hvordan man lærer ting, det synes jeg er meget interessant. Og så altså forskellen med at være på skolen, folkeskolen og Rens, der er en ret stor forskel, men det er på en anderledes måde, og så er det jo en efterskole, så der bor man jo med sine venner. Altså det jeg går rundt og laver, det er sådan, skolen det er, for eksempel vi laver mange optagelser, socialt at snakke med folk, bare går rundt og sidder måske også nede på værelse og hører musik og sådan noget en gang imellem og spiller en Xbox. Så det er sådan set det. Altså, det er fedt at være her.